Okay. Jamen for det første så skal vi prøve at definere cosinus og sinus ved hjælp af enhedscirklen. Så jeg har prøvet at tegne en meget lavpraktisk en her, hvor det er en enhedscirkel det her med radius 1, med centrum i origo. Og så cosinus og sinus, det er så nogle funktioner, hvor at man kan putte en vinkel ind, og så kommer der så et tal imellem minus 1 og 1 ud. Og det er det, vi bruger ved trigonometri, så det er noget med trekanter, vi kan bruge det til. Så hvis man laver en linje her fra origo og ud til punkt P, som ligger på enhedscirklen, så får man en vinkel herinde, og den kalder vi lige for V. Og så kan vi se, at dens ben, her den danner en trekant herinde, vi kan se her, og det ben, der går ud af x-aksen her, det vil så være cosinus til vinklen, mens den, der går op ad y-aksen her, op til hvor den skærer her, det er så sinus til vinklen, og det er så den modstående katete her til vinkel V. Så koordinatsættet til sådan en her i enhedscirklen med den hypotenuse her på 1, koordinatsættet til den punkt herude, det vil så være cosinus til vinklen, som er her, og sinus til vinklen, som er her, men som så er det samme, som er herinde. Okay, jeg er gået lidt videre her og taget og lavet to retvinklede trekanter nu. Så den nummer 1 her, det var den, som vi lige snakkede om før. Og så har jeg forlænget den ud, så vi har en stor trekant, der hedder A, B, C nu. Med siderne her, C, A og B. Og de her to trekanter, det er jo så to retvinklede trekanter, men udover det, så er de også ensvinklede. De har begge to den vinkel her. Så ud fra reglerne omkring ensvinklede trekanter, der ved vi, at forholdet mellem siderne, de så er ens. Så det vil sige, forholdet mellem A og sinus til A, så den siden i den store trekant og siden i den lille trekant her, det er så lige med B over cosinus til A, så den her trekant, eller den her side over den her side, og sammen med C over 1, så de her to sider i trekanterne. Og det vi så skal bevise, det er, at cosinus til A er lige med B over C. Og hvis vi tager det her fra det vi lige har sagt, at gælder, så kan vi lige sætte den her ned, og det kan vi så hurtigt lige omskrive til cosinus til A er lige med C. Vi fjerner bare det der over 1, fordi det er ikke vigtigt. Og så kan vi så begynde at isolere. Så for eksempel så kan man gange med cosinus til A på begge sider. Og når vi har cosinus til A her, det er lidt dårligt, når det bare er skrevet på en linje, men når de er over, så kan vi sige, at de går ud med hinanden, de her to, så vi bare har B er lige med C gange cosinus til A. Og så for at isolere cosinus til A, så kan vi hurtigt se, at vi bare lige skal dividere med C på begge sider. Så vi får B over C er lige med cosinus til A. Der, og det var jo også det, vi skulle bevise. Okay, vi vil nu kigge på cosinusrelationen, fordi det er noget, man bruger
til trekanter, der så ikke er ret vinklede, fordi vi vil også gerne have noget, hvor vi kan regne på nogle vilkårlige trekanter. Og jeg har tegnet en vilkårlig trekant her, A, B og C. Og der er så tegnet en linje, der går ned ret på den side hernede. Sådan deler den op i 2 retvinklede trekanter. Og så hvis vi kigger på den retvinklede trekant, vi har her, A, B, H, der kan vi hurtigt bruge Pythagoras til at sige, at C, nu vi har C i anden, er lige med H i anden plus X i anden. H, det er den side, vi har her, og går ned til punkt H. For den anden retvinklede trekant, den der hedder B, C og H, der kan vi bruge det vi lærte fra før med sammenhængen mellem siderne og vinklerne, at sige, at sinus til C er lige med H over A, og cosinus til C er lige med. Det bliver så bx over b minus x over a. Hvis jeg nu gerne vil isolere h i den her, så ganger jeg bare lige h, eller a på begge sider, og så får jeg, at h er lige med sinus til c gange med a. Så har jeg isoleret h i den, og hvis jeg gerne vil isolere x i den her, så ganger jeg også a på i begge sider. Så først så vil det hedde cosinus til c gange a er lige med b minus x, og så derfor så trækker jeg bare lige x fra, så vi får så trækker jeg x fra, så vi har at cosinus til så vi har at x plus cosinus til c gange a er lige med b, og så trækker jeg, for at få x til at stå alene, så trækker jeg det her cosinus til c gange a fra på begge sider, så vi får at x er lige med cosinus til, eller b minus cosinus, eller a gange cosinus til c, ja, sådan der. Så nu har jeg isoleret h og x i de her to. Og det er det her op, vi vil bevise. Så hvis vi nu tager det her udtryk herop og bytter det ud med det vi lige har defineret h og x som, så får vi at c i anden gange sinus til c, eller c i anden er lige med sinus til c gange a i anden plusset med vores udtryk for x, som var lige med b minus a gange cosinus til c i anden. Det skal jeg tage til. Så vil jeg ned på næste linje. Men for at opløse de her parenteser, så gør vi først det, at i den første, der sætter vi bare lige de to i anden for sig selv, som lægger regnregel, vi kan bruge a i anden. Og i den næste, det er lidt det samme princip, men det er så bruger vi også kvadratsætningen til at sige cosinus til c i anden, så minus det dobbelt produkt BA gange cosinus til c. Okay,
Og så kan vi se, at vi har a i anden, som bliver ganget på sinus til c i anden, og a i anden bliver også ganget til cosinus til c i anden. Så vi kan sætte a i anden uden for en parentes. Så det bliver sinus til c i anden plus cosinus til c i anden. Og resten det har vi så som b i anden minus det som hedder 2ba gange cosinus til c. Og vi ved fra vores udtryk omkring enhedscirklen, at det her sinus til c plus cosinus til c, det giver altid 1. Så det vi har inde i parentesen her, det kan vi sådan set bare udelukke, fordi at det giver 1, og det har ikke nogen indflydelse længere. Så a i anden plus b i anden minus 2ba gange cosinus til c er lige med c i anden. Og så kigger vi på, hvad vi kom frem til her, og ser om det samme ikke er det samme, som vi havde heroppe, som vi skulle bevise. Så bevist.